Shut up and sit down. Velkommen til Pauls brevkasse. Med mig, Palmine. Og mig, Ravmax. Det er en brevkasse, hvor vi hjælper folk i Guds navn. Vi hjælper alle. Der er ikke nogen, der er for ringe til at være med her. I Pauls navn i hvert fald. Ja. Og det er jo sådan, at vi har vores brevkasse, og der er hjernedødt mange, der har skrevet til os, som har brug for hjælp på den ene eller den anden måde. De kan måske ikke få fat i andre. Og senere, der skal vi se Palmine, fordi du har været ude og hjælpe, for det gør vi også. Vi kommer også ud til folk. Jeg har været ude i felten. Det er det, vi kan. Vi kan komme og redde liv, når man mindst venter det. Det kan vi nemlig. Skal vi ikke bare dykke vores store, fede lapper ned i The brevkasse? Det synes jeg vil være dejligt. Skal vi se her. En stakkels sjæl, der skriver: Kære Paul, jeg er læge og står over for at skulle redde 5 døende patienter, som hver mangler et forskelligt organ for at kunne overleve. Desværre er der ingen organer til rådighed på mit hospital. Samtidig har jeg en 6. patient, der lider af en livsfarlig sygdom, som betyder, at patienten vil dø tidligere end de 5 andre patienter. Jeg er i besiddelse af medicin, der vil kunne holde patienten med den livstruende sygdom i live i nogle få år. Hvis den 6. patient ikke får medicinen, vil han dø, men så vil jeg kunne bruge patientens organer til at redde de 5 andre patienter. Hvad skal jeg gøre? Kærlig hilsen, Troels Lundkilde, 68 år. Hold da op. Et dilemma at stå i, var Troels. Man er en lang en og mange personer. Altså sikkert et ansvar, Troels. Ja, spændende. Altså, er det ikke bedre at lade en gå til og redde 5? Jeg spørger bare. Jo, altså det virker jo som den naturlige, men på den anden side, altså hvis vi tænker grøn omstilling og sådan noget, og hvor gamle er de her patienter egentlig? Og det er rigtigt. Jeg kan faktisk godt lide, at du tænker grøn omstilling. Det skal man jo. Altså klima, det er klimatider. Vi vil jo gerne have, der noget til børnebørn også. Altså det han kunne gøre, det var, at han kunne slå dem alle sammen ihjel. Og så kunne han købe sig en Tesla, og så kunne han have god samvittighed. Ja, tænk på planeten. Se, om man kunne fusse sig ind, så han kunne arve noget af deres, hvis der er nogen af dem, der har penge. Så han skal knippe dem alle sammen først og blive gift med dem. Og så håbe på, at de skriver ham i testamentet, eller hvad? Ja, altså jeg havde ikke lige opskriften på, hvordan han skulle tilsnusse sig, men altså mega sejt også. Men det er jo en måde at gøre det på, kan man sige. Ja. Så rådet til Troels Lundkilde, det han skal gøre, det er save yourself, save the planet. Ja. Yeah. Stay green. Lad dem alle sammen dø. Eventuelt knip dem og gifte med dem. Ja, hvis du kan få noget ud af det, Troels, så go with the flow. Jamen, jeg vil sige, at den er løst til UG. Den er løst. Paul. Hørte du det, Paul? Hej, Paul. Jeg skal på date i weekenden for første gang, og jeg ved ikke, hvordan man gør. Har du nogle scoretips? Måske endda så gode tips, at jeg kan få lov til at give nogle hyggefinger. Hilsen Lars på 45. Det tror jeg sgu ikke på. Lars han ikke har været på date før. Det lyder da som om, han siger, at det har han ikke prøvet før. Det kan jo godt være, at han først lige har flyttet hjemmefra. Det er jo ikke unormalt at se, at der er nogle mænd, der hænger i mors skørter så længe. Har du sådan top 3 over bedste scoretips, Palmine? Ja, altså køb nogle shots til dem. Det var det, jeg skulle. Og det er næsten lige meget, om det er mænd eller kvinder. Altså, køb nogle shots, og så dans lidt. Jeg peger dans lidt op i baren. Like a doctor. Og så scorer du dem sådan? Ja. Så med shots, som sagt. Altså jeg vil sige, det nemmeste vil nok være råhypnol, ikke? Jo. Det er nok en måde at gøre det på, hvis du godt kunne tænke dig at give lidt hyggefinger, Lars. Ja. Det, Ja, make them sedated. Make them great again. Ja.
Altså, du kan også bruge 2 fingre, hvis du har lyst. Death Det er kun fisting. fantasien, der sætter grænser, vil jeg sige. In the bird. Ja, du kan jo altid gå efter dyrene, hvis det skal være lidt nemt. Kunne godt være, at han skulle øve sig på scoretipsene først. Du kan ikke bare gå over og give fingre til en, du ikke har scoret endnu. Vil jeg sige. Det kan godt være, man kan det selvfølgelig, men... Altså, Lars på 45, der er et par muligheder her, men jeg vil sige, den nemmeste måde at gøre det på, det er råbnål. Ja. Der er du sikker på en scoring, endda en overscoring eventuelt. Og så er du måske endda også sikker på lidt hyggefinger. Ja, det er jo ikke alle, der kan lide shots og dans. Nej, men det var jo også det var en... måske den lidt svære, altså hvis du har gået til jitterbug eller disco-dans eller et eller andet, så kan det selvfølgelig være en fordel. Men den svære, det er måske lidt den der shots og dans. Ja, hvis du gerne vil udfordre dig selv lidt og se, hvad du egentlig kan. Men ellers, ja, den lette løsning er nok råhypnol. Jeg vil sige job done. Altså den er nærmest overklaret. God bytur, når det er, Lars. Paul. Hørte du det, Paul? Palmine, vi skal se, hvordan det gik, da du var ude og hjælpe Britta Jørgensdatter. Out in the field. Så lad os lige se det. Like a doctor. Så er jeg altså en tur i Bevtoft for at hjælpe Britta Nielsen Jørgensdatter. Hun har skrevet til Paul. Jeg kunne desværre ikke få Ravmax med, han har skoldkopper, men lad os se, hvad der er galt med Britta. Halløj. Hej. Det er fra Pauls brevkasse, du. Hej. Jeg hedder Palmine. Hej, Palmine. Jeg skulle komme for at hjælpe dig, Ja, Britta. ja. Du ser godt ud. Tak. Skal jeg mic dig lidt op, så vi kan lave et rigtigt interview om, hvad det egentlig er, der er galt med dig? Det kan vi godt. Ja, det gør vi sgu. Ja. Britta, du har skrevet til os. Ja. Hvad er der galt? Det er fordi, du skal se, Har du brug for hjælp? jeg har Peter Værk med brug for hjælp. Jeg kan ikke få den her botblock til at virke. Palmine, Ja. kan du hjælpe mig? Altså, Den skal virke. hvad skal den helt nøjagtigt kunne? Jamen, den skal kunne blæse op i numshullet. Ja, Og det gør den ikke, når du ved. Jeg ved ikke, hvordan. Hvordan? du skal sætte den i stikkontakten. Det er løgn. Det er rigtigt. Er det rigtigt? Er der ikke? Jo, der er en ledning her. Nå, der er ikke noget stik på. Nej. Det skal du have en elektriker til at kigge på. Er det rigtigt? Altså, det bliver du nødt til. Altså, fordi- Ravmarks ville måske kunne have hjulpet, men Du har hjulpet mig. Ja. Fordi en elektriker, det vidste jeg ikke, jeg skulle have. nej, Tak, Palmine. det ved du nu. Pauls brevkasse løser alt. Tak for det. Paul. Hørte du det, Paul? Det gjorde jeg da meget godt, hva'? Det gjorde du. Ja, jeg kan sgu redde verden, når verden mindst venter det. Pauls Fordi jeg brevkasse, du. ringet til Sara og Mads og alle de andre brevkasser, så er vi her. Man kan jo skrive til Pauls brevkasse. Ja. Pauls brevkasse Gmail. @gmail.com. Der kan man altså få svar. Nogle, de får dem hos Gud, andre, de får dem. Hos Paul. Vi skal... Dykke i kassen. Vi kan lige nå et dyk eller 2 i kassen, inden vi lukker ned for den her gang. Jeg skal altså herned, så er. Close the For box. Paul. For Paul. Kære Paul, jeg lytter til din podcast hver evig eneste dag, også selvom der ikke er kommet nye afsnit. Jeg kan slet ikke lytte til andet. Elsker dig og din podcast over alt på hele jorden, udråbstegn. Jeg er i den prekære situation, at jeg Ude at ride på min hest i weekenden, nede på stranden. Det var meget smukt. Vi var helt alene, da vi pludselig blev bortført af et fartøj fra en anden galakse. En stor, rund, metallisk maskine flyver ind over os, og skarpt lys blænder os. Sofus vrinsker, og vupti bliver vi suget op i rumskibet. Derefter husker jeg intet, før jeg vågner nøgen på Sofus på stranden. med en voldsomt erigeret penis, synes du, at jeg skal sige det til nogen? Kærlig hilsen, Bjørn. Det er nemt. Ja. Du skal sige det til alle. Ja, skriv det på Facebook. Det vil jeg ringe til Ekstrabladet og sige, at du har den vildeste historie. Ja. Men det lyder jo også lidt som om, altså alt det der med galaksen og med rumvæsenerne og hvad det var, rumskibet er blevet bortført. Tror du på dem? Er det ikke bare en dårlig undskyldning, fordi du har haft en for vild bytur, du fortryder en lille smule? Ja, du så vågnet op på den hest efter Ja. blackout. Ja. Er det bare fordi, du har været ude og fået shots og råhypnol?
at du er endt i den situation? Der har du været ude med Lars, eventuelt. Det kan jo, altså... det kan jo godt være. Så, ja, hvad så? Jamen, så fortæl det. Altså, det er også meget op i tiden. Altså, det er jo godt at være ærlig, kan man sige, ikke? Altså, lav en TikTok, hvor du sådan fortæller din historie, deler det ud i brudstykker, så kan det være, at du kan få en karriere inden for et eller andet, inde på de sociale medier. The UFO Finder. Ja, præcis. Det er et godt navn til en DR-dokumentar. Ring til dem. Ja, og så onanere med den æggede penis der. Altså, Ja, det ville være dumt ikke at gøre det, i hvert fald, når nogen er reageret. Eneste løsning, det er at få en sædeafgang. Lad os lige opsummere, hvad er det, Bjørn skal gøre? Få en sædeafgang. Ja, få en sædeafgang. Og fortælle det. Og fortælle det til hele verden. Altså, se om han kan få lavet en Netflix-dokumentar, eller kapitalisere på det. Ja. Altså, eller lave nogle OnlyFans eller andet. Det er der også nogen, der gør, hvis man har en reageret penis. Så film det alt, hvad du kan. Populært, ja. Alt på video. Paul. Hørte du det, Paul? Palmine. Ja, Ravmax. Det var alt, hvad vi nåede for i dag. Ja, altså jeg mener jo, vi har måske reddet liv. Jeg er sikker på, at vi har reddet i hvert fald 3 liv. Ja, jeg tror, Paul vil være stolt. Husk derude, at skriv til Pauls brevkasse, hvis du sidder med et dilemma. Det må gerne være... Intet er for småt. Intet er for småt. Det skulle, ja. Intet er for stort. Skriv nej, vi tager det kan godt være for stort, hvis det er en mand fra Kongo. Ja, men det kan han ikke få ned et brev alligevel. Det er selvfølgelig rigtigt. Så det skal nok gå. Tusind tak, fordi at du så med. Ja. Tak til dig, Palmine. Tak til dig, Max. Og tak til Paul. Ha' det godt. Og fuglen. Hej hej. Hej.